Ja! Nej, Huber, du er så klog og så meget bedre end ham. Jeg kører kromen her, instant. Maybe. Ja, gør det. Det er nice. Ja, fokus ind, at det leder, ikke? Ja, jeg går... Nej, lad mig tage... Jo, du tager den. Du tager den. Jamen, Bubba, skal jeg ikke... Vil du sidde secret, eller skal jeg? Nej, jeg sidder bare. Jeg smukker Markus. Bare flash for mig. Ja, jeg smukker bare selv. Ja, jeg går secret, eller? Nej, du må godt smukke, Jeg sidder bare flash for mig. Yes. Flash, du kan her. Flasher. Bom. Bom. Gate og gate, eller sådan noget. Kan ikke gøre vent her. Nip smokes. Pas på højre om. Ja, det har jeg. Ja, ikke noget mod lang. Her lang her. Ja, luk dig højre om. Det har jeg. En steppe center. Steppe. Muller af. Ind og gå. Ja, jeg sidder vendt lidt. Har vi... Har... Ja, luk dig bamse. Stål. Ikke noget stål. Ikke noget bamse. Fake. Ikke rampe. Ikke rampe. Det er noget hjert. Ikke rampe. Jeg kommer med rampe. Jeg får til bamse. Ud bamse. Ind og stål. Ud bamse stål. Død. Ind til bamse. Sygt bubber. Ind til. Jeg har den. Nej, sygt bubber. Det er sygt, drenge, man. Pas op! Hvor er det nice, ikke? Det kan være, det er noget Deagle Force hurtigt et eller andet. Ja. Yes. Kan vi dog bruge dig og den her rundt på mig? Ja, det synes jeg også. Godt. Jeg måler dig her. Håber bare med det. Flash. Flasher. Ikke noget bamser hurtigt. Nej, ikke døren. Smukker den hurtigt. Okay, åbner døren. Deep smokes. Her var jeg. Har råd. Fedt. Vil du smukke den gate. Ind i min lidt? Ja. Jeg har nedvendt den. Særligt hjert. Klar ind. Jeg er klar på A. Kan få en med A? Ja, jeg kommer. Der ligger alle mulige underlige smokes. Jeg skyder ikke op til stål. Står en. Ikke skyd til pæ. Ikke skyd mere. Ikke skyd mere. Måler ender. Måler ikke. Jeg ved. Ja, ender går måske. Det kan godt være til ender. Jeg har nødvendt den. Ikke bamse. Ikke bamse. Ikke bamse. Ja, ikke blive ramt. Mere ramt. Ramt. Ude. Jeg er under. Jeg er under. Peter er også under. Jeg kommer over. Jeg holder høj. Jeg holder højre. En venstre. To. En mere. En mere venstre. Venstre og højre. Venstre og højre. Begge to, under. Begge under, drenge. Den ene er low. Ikke. Det ikke hørt mig. Har de AV? Nej, de kan samle. En er bare halv op her. Miniramp med en. Miniramp. Er det overhovedet kørt? Ja, for de kan godt rotere ovenpå. De kan stadig rotere ovenpå. Sygt i bil! AV lige der. Hvor hårdt er det mørk, eller hvad? Nej, han sad minirampe og så vinduerne ved. Nej, sygt. De har stadig AUG og FAMAS og NAK eller noget. Ja, de er fint køber. De er fuld købers. De kan droppe. Altså, jeg ved ikke, om OC han har købt AV, måske. Det kunne han godt have gjort. Er det klar, hvor der står en i warehouse eller sådan noget, ikke, boys? Ja, det kunne sagtens være. Fuck. Lad os lige ryggen på os. Hold list. Han kan være ikke lige, hvad der. Bamer smokesene. Ja. Kom. Vent. Se til kassen. Han er i warehouse omkring. Hold da warehouse. Big Sam. Ja, warehouse er til. Ens tænder på. Jeg er under høj, op høj. Op høj. Vi tager høj i stedet, Syb. Hold da liv. Ja. Yes. Kom under høj her. Det er nice. Under høj. Syb, boys. Det er høj stadig. Jeg smukker med det, Syb. Jeg flasher op høj. Ind med mamp. Vendet. Jeg smukker med det. Radio. Han gik tilbage i ramt, tror jeg, Mads. Klar, bamse. Vil vi op høj her, eller hvad? Ja, kom op høj. Jeg kører ind, bamse. Lidt hurtigt. Bare kom sammen. Jeg er lige bag Higo. Ja. Gate. Kom, der er bare to nu. Midt det hele. Begge. Ja. Hallo, pækken ind. Hvor er det? Vendet. Han var vendet. Pump mig ned. Du bamse. Ja! Nice, Hildbubber! Du er så klog og så meget bedre end ham! Tak. hvis det ikke smoker, kan du så ikke lige booste mig, Peter? Jo. Altså bare hæsker. Yes. Fuck, det er Bubber, vi vinder nu, mand. Ja, ja. Det lader vi tale til. Ja, jeg netter bremsen. Og jeg netter lige op på... Høj, det kan du gøre. Så må du lade. Ligger lige høj her. Har smukket. Altså, holder bare højere om, vent da. Jeg netter tæt, rød. Altså, jeg har højere om. Jeg kan flash tæt. Der er skade en. Nej, bare chill. Pas lige på med at gå ind foran. Han er altså. Han er jeg kan ben død. Sæt, sæt, sæt. Vi gør det stadig. Vi gør det stadig. Ja, vi gør klar til det nu her. Jeg ved. Yes. Ja, sagtens. Det er bare til, Matt. Yes. 1, 2, 3, go. Peter, bare lidt på. Hold over for dig. Ja. Er klar på radio, når I kommer, med. Ja. Ja, der burde ikke være AV i hvert fald. Det er smukke bamsen, da. Bare lidt stand, Peter. Ja, lad os igennem, Peter, tror jeg. Jeg er død. Fuck, hvor vi heldige. Vi er så heldige, hvad vi vinder.